det var det. Og i dag så har vi tænkt os som en bare en normal video, men også en 200 visninger special. Så jeg tænkte mig at det her bolsje. Det er så fucking sjovt. Jeg købte det der noget. Imens jeg har den her handske på med luft i. Og det kommer til at blive lort. Og jeg må ikke tage den ud på den. Og nu er jeg kommet til den i midten. Og nu begynder den bare at blive sød. Det var det for den her gang. Vi ses næste gang. Og husk, grunden til at vi ikke har uploadet så meget, det er fordi enten så er vi ikke så meget sammen, eller jo det er vi. Men altså ham der er bag kameraet, Oscar. Men ellers så glemmer vi bare at uploade. Men jeg skal hjem nu, så ses.